Hej med jer. Jeg vil gerne vise jer min nye dille, og det er jo min Zendoodle ting. Zen, det står lidt for fordybelse, og doodle, det er bare helt gammeldags kruseduller. Her er nogle af mine starttegninger, I kan se. Jeg har rigtig hygget mig. Så har jeg lavet en lille ramme, og så er den også som en helt stor her, ikke? Og jeg vil lige advare, fordi man bliver meget optaget, og jeg bliver nødt til at forbyde mig selv at gøre det efter kl. 10 om aftenen, for så kommer jeg ikke i seng. Her er sådan en helt enkel ting. Men man kan blive ved og ved og ved, og bliver mere og mere detaljeret, ikke? Men det er rigtig, rigtig sjovt. Og vil sige, det kan, det er jo noget med fordybelse, og det er noget med, at man går helt ind i sit eget lille univers. Jeg tror faktisk, at det er rigtig, rigtig sundt at se en doodle, fordi man glemmer tid og sted. Man tømmer hjernen for alt, hvad det er, så som en form for afstressning, så er det helt fantastisk. Og en måde at tømme hovedet på, inden man skal ind og sove. I kan se, jeg startede på det her på en yoga-retræte i sidste weekend i juli. Det var med Københavns Yoga på tur til Vesterhavet ved Østerlykke, og det var en fantastisk tur. Der præsenterede min veninde Helle mig for den her om aftenen, før vi skulle afsted. Og jeg vidste bare, at jeg skulle ind og have fat i tusser og en lille bog at tegne i. Se, der har jeg igen lavet en tom side stå. Og så er der en ramme, og så kommer hele tegningen her bagved. Så man kan bare udfolde sig. Hvis I går på YouTube og skriver Zendoodle, så kommer der en masse. Så havde jeg en lille pige på 7 år, hendes mor på kursus. Hun fik også en bog at Zendoodle i, og det her var hendes tegning til mig. Den er jo også fin, som nu et 7-årig barn laver den. Jeg er meget glad for den. Her er endnu en, hvor jeg går ud fra en cirkel, men ellers kan man også bare starte med et punkt i hver hjørne, og så forbinde dem, og så ellers bare gå i gang. Her er en, hvor jeg har startet med en blomst og gå videre. Men det er rigtig, rigtig sjovt. Den her, kan I se, man kan blive helt optaget af mønstre. Og jeg kan bestemt ikke tegne i forvejen. Det her var inspiration fra en bog om kalligrafi, hvor man havde brugt nogle bogstaver. Så tog jeg helt banalt ordet love og gentog det i en uendelighed, indtil jeg havde et stort sammenhængende mønster. Og det samme gjorde jeg så med bogstaver bagefter. Det var kun bogstaver, og vi kender alle sammen bogstaverne, så det er bare at sætte dem sammen i en uendelighed. Jeg tror sommer, der kommer en her med tal, hvor jeg bare har sat tallene ind i forskellige steder. Og så måtte jeg jo lige have mine små huse med. De kom også med en lille Zendoodle her. Og så kom der også selvfølgelig nogle flere huse, da jeg først var kommet i gang. Det er ikke, man kan bare blive ved og ved. Køb sådan en lille bog her i Tiger, og en god sort vandfast tusch, gerne 2 spidser tykkelse, fordi man har brug for både en cirka 1 mm og en, der er 0,78 stykker. Det smager behag. Jo mindre, jo finere, det siger sig selv. Så fik jeg lyst til at lave en, hvor der var lidt budskab i, så her har jeg skrevet Make Love Not War først, og så har jeg fyldt ud i baggrunden. Og det bragte mig videre her til den næste lille serie, som er citat af min yndlingsforfatter, Clarissa Pinkola Estés, som har lavet bogen Kvinder, som løber med ulve. Og her står: det er afgørende for det kreative livs mulighed for at strømme, at vi er sammen med ægte mennesker,
der varmer og støtter os, ellers fryser vi. Så kommer den sidste. Næring er et kor af stemmer, både indefra og udefra. Det er et citat, jeg har brugt hundredvis af gange. Det står meget ofte nede i mine malerier. Nu har jeg næsten udfyldt den her lille bog. Det er bare en lille kvadratisk bog fra Tiger til 20 kroner. Ja, det var det, jeg havde lyst til at sige i dag. Så må I have en rigtig god weekend. Og vi ses næste gang, jeg har lavet et eller andet sjovt. Hej!